Det er jo hjertet, altså, det er jo det her, der gør, at vi får en god formand grad på tingene. Ja. Gør I noget specielt der i forhold til at holde en ens kvalitet? Vi tager vores bygningssigt og sigter nogle gange, ja. Og så holder øje med, at tingene er i orden. Så det ikke bliver for fint, det ikke bliver for grov, kan man sige. Ham, som i det tilfælde, det er så mig jo, der sørger for, at møllen den kører, som man skal. Det er mit ansvar at sørge for, at den står, som man skal. Og der er det råvarer, der skal være de siler, for eksempel, som er her. Så jeg bestiller alle råvarerne, og sørger for at lave sammensætning. Så får jeg det ens hele tiden. Så det på alle gårdene, der er sørget for? På alle gårdene, ja. Er det mig, der sørger for, at råvarerne de er i hus. Ja. Så den måde, jo flere kokker, de får der bare med jo. Og så derfor er der en, der står for. I de grise, du har herinde, de æder jo 18 foderenheder mindre end normal gris. De skal på, fordi så æder mindre, så er de nødt til at have mere protein i det, de så æder. Ja. Og derfor så skal vi have mere protein ned i det foder. Ja, så vi har en høj råprotein i vores blanding. Ja. Og vi har nogle høje aminosyre i vores, og vitaminer i vores mineralvand. Så kan man sige, i princippet så bruger vi selvfølgelig det samme korn og soja som vores kolleger. Men vores mineralvand, den er lidt dyrere. Og det bevirker også, at de penge, de kommer hjem mange gange jo. Og når vi har de fire egne med over i Thy, kan man sige, så tror jeg, at vi tager en egen ud, og så kører i en halv omvand, og så siger nu laver vi en mineralvand, der passer til 2-4. Og det så kommer jeg hus med, som synes jo, så laver vi andre til også jo. Så ændrer vi noget, så gør vi over en halv år, fordi man er nødt til at holde fast i den der ændring i en halv år, for at se, om det virkelig bonger ud, som vi forventer. Gør en specielt med vedligeholdelse af de her ting, altså møller og snegle, og der er masser af grej, både her, men også på de andre egne. Jamen, det er det samme som stationen her på Sporøjlandet, kan man sige, der har vi en årlig vedligehold jo. Skivemøller, dem får vi skiftet jo. Man siger jo sådan, så skiver det kan tage ca. 100.000 tønder korn. Ja. Inden det skal skiftes jo. Så det, han laver anden det. Så det ved han lige nok. Så siger han, i år skal vi skifte dem det der og det der, så gør vi det. Jamen, jeg kan bedst lide, at vi er færdige. Når vi tager hjem, så er vi færdige. Ja. Det må også godt være sådan, at folk har den sidste halve time eller time, og de har 10 til grunden til at spille over. Hvad kan jeg gøre bagefter i morgen? Er der nogle ting, jeg mangler? Er der noget, jeg lige skal skrue sammen? En fod, eller jeg skal fejle sådan ting? Der er overskud af 10 til de ting der. Det er vigtigt, at vi hele tiden er med. Det er det, vi siger til medarbejderne også, det er, gør tingene ordentligt. Om du bruger en time ekstra, det er nogen, der tager notitser, bare det er i orden, når du er færdig. Og det er også 10 til. Det er det vigtigste. Man skal skynde sig ud, det skal man ikke. Man skal gøre tingene ordentligt. Når du har flere ejendomme, så er dem folk, du har til at hjælpe med at passe din gris. Jo flere medarbejdere der er, jo mere vigtigt er, at vi alle sammen gør tingene ens. Ja. Det vil sige, vi gør alle, uanset om du starter på en egen eller en anden egen, og du er hver dag i morgen, eller du kommer der i går, eller en ting, så er alle folk, de ved lige nok, hvad de skal starte og slutte henne. Ja. Og de ved også, hvad de kan se i bogen, hvad der skete i går. Men det er også det med foder. Så I har en bog til at ligge? En bog til at ligge på egen. Så kan folk se, ham der var der i går, hvad gjorde han? Og hvis der er noget specielt, så bliver det skrevet en bog der, så vi alle simpelthen kan se, hvordan tingene bliver gjort. Det var simpelthen, hvad vi har valgt at vise her for La Begård IS. Og prøv at tænke en gang, hvis vi kunne tage hele den danske laksvinproduktion og bringe fra de 2,74 ned til de 2,52 i foderforbrug per kilo tilvækst fra 30 til 110 kilo. Og husk på de der 940 tons, som Thomas ansparer her om året, kunne vi gøre det for hele den danske laksvinproduktion. Det ville være størst.